Hej Pernille. Hej. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Det er Jørgen. Hvordan er dit forhold til Filke Sky? Jeg er hans tjenestepige, men Filke Sky han ser mig som hans stuepige. Jeg er et og alt for ham. Jeg er alt muligt kvinden, kokkepige, kammertjener, sekretær, huskolske og kone. Det sidste, det er godt nok løgn. Jeg er altså ikke hans kone, men fordi at, jeg er ikke mere kysk end en anden, og jeg har ikke tid til, eller han har nok ikke tid til at være sammen med nogen, og jeg er ikke smukkere i hans øjne, end når jeg går og arbejder. Det er træls. Ja, det er, ja. Hvad synes du om Magdalene? Hun er en smule skrin, synes jeg, fordi at, hun tror, at Filke Sky vil finde hende mand, men det ved vi alle sammen, det har han slet ikke tid til. Hun er naiv, og så, hun slet ikke, så ser hun slet ikke så godt ud, som hun selv går og tror. For hun har jo lag af rynker. Ja, jo, okay. Beskriv dig selv med 3 ord. Hjælpsom, flittig og uundværlig. Hvorfor uundværlig? Fordi, du ved, stedet ikke vil køre rundt uden mig. Der er ikke noget, der hænger sammen. Jeg er jo klippen. Han står med. Altså, uden mig, så faldt helt lortet ned til gulvet. Ja. Okay.